Nu er vi klar med endnu en gang strandhåndbold her fra Center Court i Randers. Og her får vi schweiziske piger præsenteret ind på det efterhånden rigtig varme sand, for at sige det mildt. Og nu stiger stemningen, fordi de danske piger i billedet her entrerer Center Court. Deres sidste optræden her på banen for i dag. Og så krydser vi fingre allerede nu for, at pigerne de kan lukke af på ordentlig vis. I forhold til deres seneste opgør, de tabte altså til ungarerne tidligere i eftermiddags for en 3 timer siden, da de startede den kamp. Og i forhold til den kamp har man også foretaget lidt ændringer i truppen, valgt nogle spillere, der skal sidde over, og nogle, der skal... Målvogteren vender tilbage i buret. Og set ud fra de kvaliteter, som hun spillede med på første dagen her ved Europamesterskaberne, så er der vist ingen grund til at sortere hende fra som sådan i forbindelse med throw-off. Men det var da et mareridt start af en anden verden, det her vi har fået her. Sofie Lauge-Schmidt. Pirouette her. Og pirouette. Blot at kende. Den er godt lagt ind helt op i det lange hjørne fra Gianna, den danske landstræner Tina Skov, i den blå trøje derovre. Hun var meget, meget utilfreds med starten på første halvleg, hvor de var bag 8-0. Hun var stor og stampede simpelthen i sandet derovre og råbte og nulstille eller slå uret fra. Og her er det så løbet ud, og så kan vi få lov at starte. Og det er en god dansk start efter den her. Sådan, så er vi i gang til de schweiziske piger. Lad dem komme tæt på os og derefter angribe dem. Her er der rigtig lækkert detalje for Christina Wilborg. Der kommer der altså masser af tilskuere også i de her kampe, hvilket vi har set i Randers. Både i går, men også især her i dag, hvor der kommer rigtig mange mennesker ind i arenaen. Den her playmaker-rolle ud til Christina Wilborg, og så Wilborg, der smækker den ind ved det nærmeste hjørne. Straffekast er der markeret her til schweizerne og udvisning til Danmark. Og det er desværre Maja Drun Nielsen, der blev udvist. Hun allerede startede rigtig godt efter pausen. Skal hun passe på ikke at lave flere af den her straf. Udligning frembart. Schweizerne får den. Nu får de også forsøg igen her fra venstrefløjen. Ja, nu pifter de også her på Center Court og lægger pres på schweizerne, men en lækker afslutning. 5 scoringer. I hvert fald dem, der giver 2 point. Og den første af slagsen, den kommer her. Og det gør hun fuldstændig stensikker til stor jubel her på Center Court. Folk bliver noget stille og roligt, kan lukke den dansk sejr. Og det bliver det også til, hvis de... Lad os se, om hun kan holde hovedet koldt i situationen. 2 point, Sofie. Yes, den kommer der. Og dermed får vi en endelig lykning. Afslutning her på det her eventyr her. Og stor jubel hos de danske piger. Og ikke mindst her på Center Court, hvor tingene i den grad koger i mere end en forstand. Og en skrigende lykkelig Sofie Lauge derovre, kan vi se, sammen med sine holdkammerater, der kan konstatere, at de altså trækker længste strå i den her, der vinder straffekonkurrencen med 8-7 og smider point på deres konto videre fremfærd her i turneringen. Og for at blive ved de danske